Hej til sammen, og velkommen til den her video. I den her video, der står jeg lige nu ved stadion. I den her video har jeg udfordret mange af mine venner fra klassen til at kunne følge mig. Jeg står her lige nu her. Og jeg må og simpelthen beklage, men venner, altså, jeg skulle løbe et godt stykke, og det er derfor, jeg så forfuset. Den første, der kommer og giver mig en high five, vinder noget slik, jeg har lige over i den her pose. Og så skal det altså lige siges, at jeg kommer til at stå tre forskellige steder i Korsør. Og kun i Korsør. Og ja, så alle har nogenlunde en lige chance. Så det skal nok blive godt. Jeg står her ved det allerførste sted. Og lige nu venter jeg bare på, at der kommer nogen. Det bliver spændende. Jeg skal bare vente nu. Og det skal altså også lige siges, at der er kommet nogle videoer ud på min kanal, hvor at hver deltager får et hint over, hvor jeg er. Okay, nu er der altså simpelthen gået 3 minutter, tror jeg, og der er ikke kommet nogen endnu. Jeg må vente. Videoen er også først lige kommet ud for 1 minut siden. Så der er nogen, der er i gang med at cykle af vej. Så ja. Og jeg kan se, der kommer nogen løbende der. Der er nogen, der kommer løbende der. Og så er der nogen, der kommer løbende der. Troels? Kom og giv mig en high five. Kom og giv mig en high five. Sådan, man. Sindssygt. Jeg var helt ved Jamils hus. Prøv at komme her, så du lige ind i billedet. Var det hårdt? Ja, jeg var helt ved Jamils hus. Der var du helt over ved Jamil? Ja, og drengene var lige derovre, jeg overholdede mig. Nå, er det Christian? Ja. Jeg var lidt sammen med ham. Han er hjemme hos Hanan. Nå, så Christian er sammen med Hanan? Ja. Okay. Nå, jamen altså, jeg har præmien lige herovre. Jamen altså, du kom først. Du var vildt nok. Jeg faktisk troede, at det var Katla og Lukas, der ville komme først. Jeg vidste på vejen. Gjorde du? Ja, de kom ind til os. Men de overhældede? Ja, overhældede, ja. Sindssygt flot. Hvad var det? Det må jeg sgu sige. Tak. Ja, vi har første præmie, og det var simpelthen 2 slikposer her. Nu vil jeg køre videre til næste sted, og det ved ingen af jer, hvor jeg er. Jeg vil bare lige sige, at svare løb hele vejen fra Føtex. Hele vejen fra Føtex løb. Det svarer. Okay. Ja. Næste sted, det er, nu er jeg simpelthen nået til sted nummer 2. Og det er altså simpelthen fæstningen, som I kan se her. Jeg har lagt en lille video ud med et lille hint, så de har en chance. Og drengene, de vandt jo sidst. Det var Desvare og Omar. Og der kom, de havde løbet rigtig hurtigt her. Nu må jeg se, hvem der kommer først den her gang. De var jo på gårdben. Nu er vi i byen. Jeg ved, hvor de er. Det ved jeg ikke. Det kan være, de er over mod vejbyen. Det kan være, de er den her vej, som er over mod den gamle banegård. I don't know. Vi tror, er ude nu, og folk, de er spurtende. Eller kørende på vej mod her, fæstningen, hvor jeg står. Præmien, det er altså simpelthen 2 pakker karameller. Så ja, lad os se, hvem der kommer først. Jeg bliver sgu tørstig at stå her i skyggen og lave ingenting. Bonflip. Undskyld, kat. Der er simpelthen, der kommer ind løbende der! Og det er Christian! Sådan, Christian! Altså, er det mig, der stadig kan give mig en high five? Kom med. Sådan, Christian! I har løbet stærkt, mand. Jeg tror fandme, du var Katla og Lukas, der er ved at komme først. Film mig nu. Ja, film mig lige nu. Tillykke med det, mand. Tak. Hvor har I løbet fra? Prøv lige at komme ind i billedet her.
Vi var jo over ved stadion tæt på der. Og så løb vi bare, tænkte vi bare hurtigt. Ja. Et eller andet sted hernede, så gik vi sådan hen ved havnegrillen. Ja. Og ventede på, at du havde postet den. Og du stod og postede den, tænkte vi, okay, hurtigt, vi kunne kende den der mur. Ja. Og så løb vi bare herned. Jeg ringer lige til det svar, for jeg har vist sidste gang. Okay, altså, det er vildt nok, at katten er Lukas, ikke? Ja, det er kun, og det er cykler. Det er cykler, mand. Og altså, vi kunne slet ikke se nogen, så. Jo, hurtigt. Ja, okay. Tillykke med det, i hvert fald. Og nu skal I have jeres præmie. Tak. Er det både en tisse der? Værsgo. Oh, okay. Tak, tak. Det er så. Sindssygt. I vandt. Jeg tror, altså, jeg tror, at jeg bliver lige nødt til at vente, indtil drengene kommer. Eller ved I nogenlunde? Nej, vi ved ikke, hvor de bliver. Det kunne bare gå. Jeg venter i hvert fald lige 5 minutter, hvis der kommer nogen. Det gør der der. Nej, I var så tæt på, mand. Nej. Hvordan snyder vi det? Det var jeg også, der havde den sidste gang. Altså, det er anden gang nu, at I kommer lige før de andre. Nej, I må bare cykle lidt hurtigere, og så lidt hurtigere op i gear. Altså, I har én chance tilbage. Jamen, drengene, det er værd. Har I spurtet hele vejen? Shit, mand. Altså, held og lykke næste gang, ikke også? Nu er vi så simpelthen nået, eller nu, jeg er nået, og deltagerne til den aller sidste omgang, og det aller sidste sted, som er anlægget. Lige her ved anlægget. Der står jeg lige nu, og jeg har lige lagt en video ud. Hvor står jeg henne? Kan I ikke hente noget af det? Hvad er hentet? Så folk, de burde være, i hvert fald meget gerne være på vej. Så nu skal vi vente igen. Og jeg holder mig lidt i skjul for et træ. Men altså, sådan burde det også være, ikke også? Så lad os se, hvem der kommer først af den aller sidste omgang. Ja. Der er fyldt med myg overalt, mand. Skide ubehageligt. Jeg håber ikke, jeg skal stå her rigtig længe. Så skal det ikke bare komme en eller anden, mand. Ej. Åh, gud, hvor fint myg. Vi må bare vente. Nej. Ikke nogen endnu. Der er nu sådan gået 4 minutters tid, og... Der er stadigvæk ikke kommet nogen. Der er en, der kommer løbende der, kan jeg se! Hvem er det, der kommer løbende der? Sådan, mand! Det var jeg igen! Nej! Er det det svarte dernede? Den! Kom igen, kom igen! Giv mig lige en high five. Giv mig lige en high five. Sådan, mand! Nej, hvor er det uheldigt, at der nu der kommer der, mand. Drenges, her er jeres præmie. Og jeg har dem lige her. Kom og stå her. Kom og alle sammen. Okay. Og jeg skal have min tøj, hvis vi lige laver en video. Hej, hej. Nej, I må dele ikke også. I må dele ikke også. Bare dele med en. Han vil gerne få den lavet. Jeg vil bare sige, det var et godt kampløb. Ja, du med. Godt. Lukas, du skal også lige med. Ja, der. Godt. Altså, det var et godt kampløb, synes jeg. Var det hårdt at sådan cykle? Ja. Var det hårdt at løbe? Ja, meget. Er du sindssygt, mand. Jeg ved ikke lige, hvor de andre drenge, de er nok afsluttet nu. Men ved I, hvad man skal sige for at afslutte min video på min kanal? Ja. Alligator. Ved du, hvad man skal sige? Ja. Okay. Husk at like og subscribe. Jeg kan godt kræve. Jeg ved. Okay. Godt. Tusind tak, fordi I så med den her video. Hvis I vil have, at jeg skal lave en part 2 med det her. Synes I det? Ja. Ja. Okay. Så bliver det nok til det. Hvis I kunne lide videoen, så gå derned og like. Og husk at... Subscribe. Vi vil ses. Og så er der ikke andet end at sige... See you later, alligator.